1, 2, 3. Nu går vi i gang. Jeg hedder Mie. Hvordan fortæller man historier fra sundhedsvæsenet? Jeg har lyst til at sige, at de fortæller sig selv. For et hospital er sted for liv, død, forskning, omsorg og drama. Ingen borger går gennem livet uden at runde et hospital på et eller andet tidspunkt. Og for mange kan tanken om at besøge et hospital være forbundet med uro, nervøsitet, og det kan genkalde minder om dårlige oplevelser. Men hospitaler er ikke kun sygdom og død. Det er også behandling af sygdomme, forskning, fødsler, omsorg og kærlighed. Hospitalet er et minisamfund, hvor kirurger, pedeller, narkoselæger, sosuer, administrationsfolk, læger, portører og mange andre holder hjulene kørende. Jeg tror, der er en historie at grave fra på hver eneste gang og etage på riget, og de mange historier vil jeg være med til at fortælle. Men så er spørgsmålet, hvem jeg er, hvorfor jeg banker på, og hvad min baggrund er. For mig startede det med en kærlighed til fortællinger, plot og sprog. Så jeg startede på litteraturvidenskab på KU, supplerede med et semester i Berlin og gik på Journalisthøjskolen, hvor jeg studerede formidling. Mange af mine studieår arbejdede jeg hos Clio Online, hvor jeg læste korrektur, redigerede og skrev. Jeg lærte, at formidling er at have fokus på modtageren, når jeg fik til opgave at oversætte akademikernes sprog og viden til tekst og video, så elever på grundskolen kunne følge med. Jeg har senest arbejdet et par år som redaktør hos Lejefonden. Der arbejdede jeg også med læremidler, forskningsformidling og kommunikation. Jeg fik blandt andet til opgave at fortælle historier om danske forskere, om naturvidenskabens tilstedeværelse i alle menneskers hverdag og virkelighed. Og jeg arbejdede med tekst, lyd, video og grafisk materiale. Fokus var blandt andet på jobmuligheder inden for litteraturvidenskab, og fortælle, hvad en forsker lavede, hvad deres arbejde betød for fortiden, nutid og fremtid. Det handlede om lyspæren, men også om bekæmpelse af sygdomme, klimatilpasning og meget andet. Og nu leder jeg efter det næste sted, jeg kan bruge mine evner som formidler og historiefortæller. Jeg tror og håber på, at det sted bliver Rigshospitalet. Tak for jeres tid.